Okay, vi tager lige en tur til en bussen. Ja. Ja. Okay, jo. Vi har lige taget en beslutning her over i orkestret. Vi spiller 3 sange nu. Vi tager Iris, så tager vi Berit, og så tager vi Åben til, og så holder vi en lille pause, fordi så kan I også lige kunne Jan. Jan Bak, han sidder dernede og vifter med armen, og du skal nok komme op, så en gang til. Nå, nu skal vi have gang i noget bus her. Hjælp Iris med at synge. Julen er på bussen. Den starter nu. Clear.